fugl ser sådan her ud, og den fisk, I kigger efter, ja. Er sådan her, og det er sådan her, I skal kigge derovre. Og så kan man tage børnene med ud, og på den måde, så er de ligesom motiveret for allerede der at gå på opdagelser og lege lidt detektiver og lede efter dyrene. Ja. Og så får man så samtidig også en masse viden om dyrene. Hvor lever de henne, og ja. Hvad kræver det for, at de er her? Altså, det må være sjovt for børnene ligesom at komme ud og opleve det i naturen, kan man sige. Fordi vores samfund er jo i dag sådan skruet lidt sammen, at man ser jo næsten kun naturen i fjernsynet mere eller mindre, fordi man render rundt i byen, ikke også? Det er rigtigt. Altså, vi har omkring 10.000 skolebørn om året, ja. Der kommer for undervisning. Udover det kommer der så nogen, der ikke får noget undervisning, men egentlig bare besøger akvariet og parken hernede. Måske har de nogle opgaver, som de har hentet på vores hjemmeside først og fået med, hvor de så kan løse nogle af tingene hen og arbejde med et specielt emne. Ja. Men vi har alle børn lige helt nede fra vuggestuen, der kommer her, fordi de gerne vil røre nogle fisk, og helt op til gymnasier og universiteter, der kommer, for ligesom at kunne se dyrene hernede. Så vi har et godt samarbejde med helt ned fra vuggestuen og helt op til universiteterne. Ja. Hvad er det for et feedback, I får fra børnene, når de har været på sådan en tur? Det er jo meget den her overraskelse over, at tingene måske er så store, eller de så sådan ud, eller var den ikke større? Kan det også være nogen, der tror, at tingene er så store, som de er? Ikke? Ja. Fascinationen over, at dyrene er indrettet på den måde, og hvordan de lever, de her fortællinger om, hvorfor ser den sådan ud, og hvordan er den kommet til at se sådan her ud. Nogle gange fortæller vi også lidt om, hvorfor er der et dyr, der lever sådan et sted som her. Altså noget omkring evolution, hvordan det udvikles det. Ja. Så børn, der går herfra, mange gange med forhåbentligvis haft det sjovt, det er vores vigtigste. Men lige under den, og måske endda lige på højde med den, så ligger der også den med vores mission om at give dem noget læring. Noget viden herfra. Ja. Og på den måde lærer børnene lidt om, hvad er det, der foregår ude i naturen. Og med den viden, så tror vi også på, at børnene, når de engang skal til at agere som voksne og handle, at de er bedre til at passe på naturen. Tænk lidt med det over, at man skal ikke smide affald i naturen. Man skal ikke bare gøre, hvad man nu selv har lyst til, uden at tænke over, hvad har det af konsekvenser. Det er rigtigt. Men jeg kunne også forestille mig, at de kan sådan ligesom lære, hvad skal man passe på i naturen? Er der nogle farlige dyr? Nu ved jeg godt, Danmark er jo ikke ligefrem et land, hvor der er mange farlige dyr. Nej. Men der er trods alt en hugorm, og der er jo vel også måske nogle andre ting, man skal passe lidt på med. Kan du prøve at fortælle, hvad skal man egentlig passe på med i naturen af dyr? Der er ikke så mange dyr, man skal passe på med. Men der kommer dog nogle nye nogen. Altså som mårhunden, vi har fået ind nu her, som skal være vores nye dyr til næste år. Ja. Er det nyt dyr i Danmark? Det er ikke selve mårhunden, man skal være bange for. Det er det, den efterlader. Når en mårhund går rundt, så kan den være inficeret med en type bændelorm, som er rigtig farlig for mennesker, som vi mennesker kan dø af. Og når man går ud i naturen, og de steder, som mårhunden godt kan lide at færdes, det er også der, hvor mange svamler svampe eller bær. Ja. Og går man så og spiser blåbær eller tyttebær, eller man tager en svamp med hjem og spiser den rå, så kan man risikere at få en lille bændelorm ind i systemet, som er rigtig farlig for mennesker at få. Den er næsten ikke til helbred for. Hvad er det, den bændelorm den gør, altså når den først kommer ind i mennesker? Den udmarver en selv. Man kan ikke optage væske, man får simpelthen diarré. Og den gør, at systemet går næsten helt ned og lukker ned. Og så kan på den måde, så får man et ordentligt dør af det. Og det er eksempler på fra andre steder i dag. Er det fordi, man simpelthen ikke har opdaget, at man har fået en bændelorm? Eller er det fordi, at man ikke rigtig gør noget ved det? Man kan få et eller andet pille, det man bare lige kan, og så kommer den ud? Det kan man ved en normal bændelorm. Men den her type bændelorm er rigtig, rigtig svær at behandle for og få ud igen. Så det er derfor, det er farligt. Der er masser af eksempler på fra især Baltikum, hvor man har store marker og store områder, hvor at man plukker bær. Og der er flere af bærplukkerne, der efterfølgende er døde af at have fået inficeret med den her bændelorm. Men nu skal man ikke gå og blive rigtig bange for naturen. Det er det, vi gerne vil fortælle folk. Ja. Så mange mårhunde er der ikke. Mårhunden er ved at blive et problem rundt omkring. Men vi har også de mere invasive, eller de arter, vi har herinde. Og det der nævner du selv, hugormen. Man skal bare behandle dem med respekt. Når man går en tur, så skal man ikke liste afsted. Nej. Specielt ikke om morgenen, hvor at hugormen stadigvæk er sløv og langsom. De ligger vel mange gange i sådan noget lyng, gør det ikke det? De ligger ofte på nogle solpladser, hvor at de ligger åbne. Og det kan være en lille plads i noget lyng, hvor de ligger og skal have noget sol, for simpelthen at blive varmet op for at virke. For det er jo koldt dyr. Ja. Koldt blås dyr, ikke også? Det er det, ja. Og, og lige nu her i den her periode, lige før de går i dvale sådan rigtigt, der går det lang tid, før de virker, og hvis du kommer for tæt på, så er det, de bider fra sig. Okay. For en hugorm, den vil normalt ikke bide. Nej, den vil bare flygte. Det er simpelthen på grund af, at den bliver bange. Ja. Men sådan er det vel de fleste dyr, er det ikke? Altså, de forsvarer sig egentlig kun, fordi de bliver bange. Det er det oftest. Altså, dyr, der angriber, er ofte syg og har det dårligt. Vi kender det fra rabies med rævene og med andre af mårhunde og fælleskede, af de dyr der. Hvis de angriber, så er det fordi, de er syge og dårlige, eller er i en pressesituation. Ja. Ofte så vil de forsvinde, og vi når ikke at se dem, eller vi ser måske bare halen af dem. Ja. Okay.
Så vi har ikke nogen deciderede dyr, man sådan skal være rigtig bange for. Heldigvis her i Danmark. Ja, det kan man. Fordi man har masser af eksempler fra andre lande, hvor at, jamen, der skal man jo kigge sig lidt om, inden man tager sin sko på. Eller ja, Thailand. Hvor træder, eller, ja, ja, hvor man træder hen og sådan ting. Ja. Så her i Danmark er vi heldigvis forskånet for det helt store af den slags ting. Så vores opfordring er altid til at komme ud i naturen, nyde den, behandle den med respekt, behandle dyrene med respekt, og efterlade den, som du gerne selv vil modtage den. Ja. Nu kender jeg jo en, som tit kommer i Thailand, og han ved, samtidig så er han ude sådan lidt uden for byen, ikke også? Ja. Og han skal da i hvert fald altid lige om morgenen lige ryste skoen, inden han tager den på, og, ja, og der kan jeg jo også godt lige hænge en lille slange ude i brusekabinen, når han kommer derud, ikke også? Altså, det må ikke være så trygt, det. Ja, det er det, og det er, som jeg siger, det er vi forskånet for, ja, i nu i hvert fald, altså. Ja. Vi ved, at der kommer mange nye dyr, og klimaændringer, hvad gør de, det ved vi heller ikke, om der kommer noget, men vi skal nok ikke frygte de helt store giftige dyr her. Nej, men er der ikke nogle få eksempler, så vidt jeg husker, hvor man har fundet nogle giftige slanger eller et eller andet, som er kommet hertil på en eller anden mystisk måde, ned i en eller anden hule eller et eller andet i Danmark, faktisk. Altså man har fundet, og vi har også selv oplevet om at sende dyrepas ud og hente slanger på folks toiletter, hvor at, de pludselig opdager, at der ligger en slange inde i hjørnet, fordi de har de gulvvarme. Der elsker slangen jo at ligge inde, for det der dejligt varmt. Ja. Og den har måske ikke lyst til at blive forstyrret. Og det er ofte slanger, som folk holder som kæledyr, som så slipper afsted. Ja. Nu er det forbudt at holde større giftslanger og alt muligt andet, det må man ikke holde, men det er der alligevel nogen, der gør, så slipper de væk. Ja. Vi har også været ude, hvor man heller ikke har vidst, hvad det var, og så viser det, at det bare var en almindelig snog. Ikke en dansk snog, men en udlandsk snog. Ja. Og det er meget populært at holde. Det kan også være, at når man importerer dyr, men ved det fra, når man importerer bananer og andre steder, der kan der være edderkopper med, ja, edderkopper, ja. Som kommer med ind, skorpioner og sådan noget, også som sidder inde i frugt eller tømmer eller noget andet. Hvad gør det egentlig for, at det ikke skal ske? Altså mange steder, når man transporterer de her frugter eller et eller andet, så bliver lastrummene gasset. Ja, det tænker jeg også på. Man gasser dem, eller køler dem så langt ned, at man ved, at de dyr her, det kan de ikke tåle. Okay. Også for at bevare frugten i sin eller andet. Men mange steder, det bliver det gasset. Men når man har med andre ting, der bliver transporteret med åbent, jamen så regner man jo bare med, at klimaet herop, det gør, at de overlever ikke. Nej. Jamen altså, det er jo fantastisk, hvad man uheldigvis kan få med i sådan en lastbil, kan man sige. Ja, det er det. Det er det. Så, men sådan noget som julefrokoster, det holder I faktisk også. Vi har jo mange arrangementer, men julefrokoster, det gør I også en del i. Det gør vi også, og der kan man jo også, som jeg sagde tidligere, man kan enten holde det her i akvariet, hvor man så sidder nærmest en candlelight dinner-agtigt ned foran akvariet og ruden og spiser. Man kan også holde det over og sidde derovre på centeret, hvor man så kan få en god julefrokost derovre med alt hvad nu det hører til. Ja. Men det specielle det er selvfølgelig, hvis man sidder i akvariet og holder det selv. Ja, okay. Ja, kære seere, vi når jo desværre ikke mere her i dag her fra Aqua i Silkeborg. Men bare rolig, vi er tilbage i næste uge igen, og det bliver endnu en gang med en ny udsendelse her fra Aqua, så I kan følge alle de her spændende, fantastiske dyr. Men indtil vi ses i næste uge igen, ja, så må I jo alle sammen have det rigtige Multimega Maximester Monster fantastisk ude. Hej så længe. Håber, I har nydt det derude. Vi ses. Hej.